ordet atrium er en betegnelse for hjertets forkammer. Det er også et ord, man brugte for et sted, hvor man samledes, også i det gamle Grækenland. Så det var et sted, hvor man mødtes, og hvor der måske ovenikøbet var et hjerterum. Ja, hvor der er ligesindede. Når vi runder et kursus af i Atrium, så oplever vi, at vi har folk, der går smilende ud af døren. Folk, som gerne vil snakke med os, og som gerne vil snakke med deres medkursister. Folk, som er glade og inspirerede. Når man har været her, når man har været på kursus i Atrium, så tager man viden med hjem, man tager nye kompetencer med hjem, men man tager også en energi med hjem, noget motivation til sig selv og sine kollegaer.